Som I sikkert alle sammen ved, så er dansk tegnsprog et officielt sprog i Danmark. Men her den 13. maj 2014 blev dansk tegnsprog anerkendt under Dansk Sprognævn. Det betyder nu, at vi i Danmark har 2 officielle sprog, dansk tegnsprog og dansk. Men dansk tegnsprog, hvad er det for noget? Jo, her i Danmark er vi ca. 4.000 døve, som har det som modersmål. Men i det hele er vi ca. 10.000, som kan dansk tegnsprog. Og dansk tegnsprog er et sprog på samme niveau som engelsk, tysk og andre sprog. Dansk tegnsprog det er faktisk et selvstændigt sprog. Det har sin eget grammatik og syntaks. Og det danske tegnsprog er rummeligt. Det betyder, at nye ord de opstår, og gamle de forsvinder. Det er det samme som det danske sprog. DDU det er en ungdomsorganisation for unge døve her i Danmark. Vi har fokus på blandt andet unge døve rettigheder, og de skal løftes. Og det gør vi ved at lave forskellige politiske arbejde, og vi laver også forskellige sociale og kulturelle arrangementer for døve i hele landet. For eksempel workshops, hvor de har mulighed for at spare med hinanden. Vi laver også forskellige oplysninger, som vi deler ud til landets døve. Vi vil rigtig gerne arbejde mere med det her område, for eksempel også på tolkeområdet. Der skal være bestemte rettigheder, de skal være i orden. Der skal være lige muligheder for alle. Og så er der mange forskellige andre ting, vi har. Jeg håber, du har lyst til at støtte DDU. Vidste du, at Konservativs formand, Lars Barfoed, han kan tegnsprog? Det kan han, fordi hans svigerforældre, de er døve selv. Ham og så Stine Brix fra Enhedslisten, de 2 er fortalere begge 2 for anerkendelsen af dansk tegnsprog. Dansk tegnsprog det er ikke internationalt. Hvert land i verden har deres tegnsprog. For eksempel i Amerika har de American Sign Language, ASL. Tilbage i 1890'erne var der en baseballspiller ved navn William Hoy, som selv var døv. Han opfandt nogle forskellige tegn til baseball for at lave nogle strategier til at kommunikere på banen. Den dag i dag er også nogle tegn, man bruger den dag i dag. Den verdensberømte pianist, Beethoven, han var selv hørehæmmet. Da han var 49 år, blev han døv, men det stoppede ham ikke i at komponere musik. Dialekter findes også på tegnsprog, og faktisk siges det, at folk fra Jylland de er måske lidt langsommere end dem fra Sjælland. Passer det? Nu har du set alle videoerne. Jeg håber, du bliver klogere. Hvis du deler videoen på Facebook, det skal du huske. Og så får du en øl af os.